Jeg skal snakke med dig. Snak løs, søster. Nej, ikke nu. Jeg er sat i Malmø i morgen. Kan du komme over? Der er en, jeg gerne vil have, du skal møde. Vi ses der. Er du Charlottes bror? Ja. Nej, Charlotte. Hun er borte. Hvad snakker du om der? Jeg fik en glimt af dig i Sverige. Charlotte sagde, at der var en, jeg skulle tale med. Var det dig? Min syster träffade en kvinna och hon berättade en del om er far för Charlotte. Något om hans arbete i efterrättningstjänsten. Jag tror det är något galt med Charlottes död. Sitt. Det är ju vanvittigt. Ja, det är sgu vanvittigt. Jag vet inte om det är mig, der paranoid, men jag føler, der var nogen efter mig. Jeg ved bare, at min søster hun havde fat i et eller andet. Hun havde fået et teknisk dokument på min fars tid med en leverance af et giftigt stof. Som muligvis er et bakteriologisk våben. Ja, præcis. Du er i gang med at ødelægge noget for mange mennesker i Danmark. Han er altså ikke en mand, man bare sådan lige stiller sig i vejen for. Drop den sag. Er du okay, far? Demokrati, det er ikke noget, man bare kan tage for givet. Det koster. Jeg har noget, der er helt sindssygt. Du vil ikke fortryde. Goddag, Thomas. Vi har din datter.